Så bare... Lad os gøre på nogle ting. Fjern dig. Fjern dig. No. Nej, fjern også telefonen. Og kæft, jeg skal fotograferes, hva'? Det er jo foto! Tag et billede. Okay. Cut 2. Kæft, vi blader. Så. Så. Se på det. Det var her. Ja, ja. Ja, det tror jeg nok. Det fungerer. Hvor er vi på vej hen til? Havnen. Hvor var havnen? Fordi der kommer ikke nogen biler. Jeg gider ligesom ikke stå, du gider ligesom ikke stå midt ude på vejen og så filme og så blive kørt ned, vel? Men jeg tror ikke ligefrem, jeg kan blive kørt ned. Filmer du nu? Nej, slet ikke. Jamen det skal du, fordi det her det er dokumentation. Det her det er afprøvning. Det her det er tape 2. Check, eller hvad? Bum. Take out 2. Familiebillede her. Action. Nej, eller... Elias, prøv lige at filme med. Ja, vi er på vej ned på havnen nu. Vi skal ned og prøve at tage nogle takes, og så ser vi om, hvordan det kommer til at fungere med vores takes til vores kortfilm. Så det prøver vi. Så kan det noget. Ja. Hvad laver vi, Elias? Vi er på vej til Kastelvej, så vi kan filme resten af de scener, som vi havde fra i går. Her skal bruge Nej, ikke lige nu. Nå. Det her er altså day 2. Vi var i går her, og så filmede de første par scener.